Velkommen til den her video, hvor jeg vil gennemgå 20 opgaver, som man kan støde ind i den skriftlige eksamen til kemi A. Og her har fokus på opgaver, der omhandler reaktionsordner. Så jeg prøver at vise gennemgangen af en opgave, hvor man skal undersøge reaktionsordner, en hvor man skal vise en bestemt reaktionsorden, og så en hvor man skal bestemme koncentrationen ved et bestemt funktionsudtryk. Så den første type af opgave kunne se sådan her ud, hvor man altså skal undersøge reaktionsordenen for et eller andet stof. Og det kunne være baseret sådan her, man får en reaktion, her er det nitrogen monoxid og dihydrogen, der reagerer, man får en bestemt temperatur, det sker ved, reaktionsskema, man får at vide, at den her reaktion den foregår sådan, at der er overskud meget stort af nitrogen monoxid og partialtryk af dihydrogen, det er målt sammen med tiden, resultatet, det kan ses i den her figur og i datafilen. Sådan kunne en opgaveformulering godt lyde. Og det, der ligesom er væsentligt her, det er, at der er stort overskud af nitrogen monoxid, så den behøver man ligesom ikke at overveje, så den har nogen indflydelse på reaktionsordenen for dihydrogen. Det er rimelig godt at vide. Og så får man kan sige, at den her figur, den skal man ikke bruge, man skal ind i datafilen og lave undersøgelse. Og hvad der er væsentligt her, når der står, at der skal undersøges en reaktionsorden, det er, at man skal redegøre for, at det er en bestemt orden, altså 0. første eller anden orden, og man skal undersøge dem alle sammen for ligesom at kunne lave den konklusion. Så det vil sige, det der skal ske, det er, når man har datafilen, så indsætter man data og ligesom ekstraherer det, der skal bruges her. Der var det jo, at partialtrykket skulle være under den her 0,0250 bar, og så indsætter man det i et eller andet grafprogram, jeg bruger Excel. Så plotter man dataen for 0. første og anden orden og laver regression, og så indsætter man de her grafer og forklarer, hvilken der ligesom passer. Så med eksamensopgaven her, der skulle der så gerne være en Excel-fil, man ligesom kunne åbne og bruge og trække data fra. Så det skal man gøre selv. Så her der får vi ligesom hele datasættet givet, og det som selvfølgelig var pointen, det var jo, at man skulle kun undersøge for under en partialtryk på 0,02500. Så det vil sige, at man skal altså kun bruge det datastykke, der ligesom er her. Det er også lidt væsentligt og noget, man ligesom skal lægge mærke til, fordi nogle gange er det ikke hele datasættet, man ligesom bliver sagt til at skulle bruge. Så det tager man, og så kører man det over i, hvad en program man gerne vil have. Jeg har lavet allerede en Excel-fil klar til ligesom at kunne det her, indsætter sine tal, og så kan man se, at jeg har allerede gjort den klar til ligesom at plotte en 0. ordensreaktion, en 1. ordensreaktion og en 2. ordensreaktion. Og det er der jo egentlig ikke rigtig nogen grund til, at man ikke kan gøre på forhånd. Det behøver man jo ikke at sidde og tænke med inden til selve eksamen, så man kan lige så godt forberede, at man har sådan en fil her, enten i Excel eller whatever program, man nu bruger, hvor man bare sådan direkte indsætter tal, og så er man sådan set klar til at køre. Så det vil sige, at de her tre grafer, dem flytter vi nu over i sådan den fil, hvor vi sidder og skriver i, en Word-fil eller sådan noget, og så kommenterer vi på dem derover. Så graferne her, dem indsætter man så tilbage ind i sin arbejdsfil, og så det man dybest set kan gøre, det er at man selvfølgelig tjekker igennem, hvorfor en af de her har så det bedste fit. Det er rimelig åbenlyst, det er 0. ordensreaktion, der har det bedste fit, både i forhold til arianværdi, men også i forhold til at punkterne ikke ligger sådan og slingrer omkring linjen. Så det er 0. ordensreaktion, vi har med at gøre her. Funktionsudtrykket for sådan en, det kan man opskrive på den her måde, det er jo så partialtryk i stedet for koncentration, det skal man lige være bemærke, at vi har med at gøre her. Og det kan man så indsætte de værdier, man så ligesom har fra regressionens linje i det her. Hastighedsudtrykket generelt set er jo på den her måde, og når vi nu har en 0. ordensreaktion, så bliver det jo partialtrykket i 0, så det er jo ingenting, så det vil sige, at hastighedsudtrykket det er bare det her konstant, som vi ligesom har her, så altså de 9,9 gange 10 i minus 4 bar per minut. Udmærket. Så det er ligesom det, vi har regnet på, og så skal det jo så sættes ind i opgavebesvarelsen, hvordan man så ligesom gør det. Og der havde vi vores opgaveformulering, hvad var det, vi skulle finde ud af, og så kan man skrive noget, der minder om det her. At vi laver linjeregression over data, en partialtryk lavere end de her 0,0250 bar, og plotter det som P versus T, LNTP versus T og 1 over P versus T for at undersøge, om reaktionen er henholdsvis 0. første eller anden orden med hensyn til dihydrogen. Funktionsudtrykkene, som der laves regression over, er disse, altså dem for 0. første og anden orden. Og så indsætter man selvfølgelig sine grafer, og man sørger selvfølgelig på de grafer, ligesom der var på mine, at der også står, hvorfor nogle enheder man ligesom har på x- og y-aksen, og der også er tydeligt, ligesom, hvorfor nogle regressioner der ligesom er. Og så kan man skrive, at som man kan se ud fra reaktionernes R-i-anværdi, afstand til 1, og ud fra datapunkterne ikke systematisk undviger regressionslinjen, at reaktionen er 0. orden med hensyn til dihydrogen i området. Funktionsudtrykket bliver så, som vi skrev op før, og hastighedsudtrykket bliver
som vi også ligesom skrev op før. Så det vil være sådan en ideel besvarelse af sådan en opgave. Og bemærk, det er væsentligt at kommentere på, som sagt, er R-værdien for alle tre grafer, og at datapunkterne ligesom ikke ligger og slingrer omkring regressionslinjen. En anden type er sådan reaktionsordens opgaver. Det kan være en, der ser sådan her ud. Så det er sådan set den samme opgaveformulering, der står heroppe i toppen, udover at spørgsmålet her er anderledes. Nemlig, at man får at vide, at her skal man vise, at en reaktionsorden er af første orden. Og det er så, hvor man har et partialtryk højere end 0,0250 bar. Og den væsentlige forskel her mellem at vise og at undersøge, det er her, der er jo ligesom fortalt, at det er første orden. Så der er det kun nødvendigt, at man kigger på første orden og laver regression af første orden og ligesom kommenterer på det og ikke undersøger alle ordnerne. Så der er det lige ikke nødvendigt at lave alt det arbejde. Så det er egentlig væsentligt, fordi det vil være spild. Det er ikke noget, der giver ekstra point, at man ligesom også undersøger 0. og 2. orden i det her tilfælde. Så nogenlunde ligesom før, vi åbner vores datafil, indstiller den relevante data. Her er der jo så det, der ligesom skal være et partialtryk over de her 0,0250 bar. Så plotter vi det kun til første ordens reaktion og laver regression og indsætter grafen og forklarer, hvordan det passer. Så nogenlunde ligesom før, så skulle man gerne have fået en datafil, som man selv skal åbne og udvælge den rigtige data fra. Her der var dataen jo alt, hvad der havde et partialtryk over 0,0250. Så det vil sige, at det er dataen her, vi skal bruge. Og præcis som før, så fører man den data over i et eller andet grafprogram, man har, indsætter her og tager dataen, man skal bruge. Det væsentlige her var jo så også, at vi fik at vide, at vi bare skulle vise, at det var en førsteordens reaktion. Så vi kan sådan nøjes med bare at tage den, der ligesom er opsat til at være førsteorden. Så det vil sige, at vores førsteordens regression er nu klar. Den indsætter vi, og vi går i gang med at kigge på, hvad funktionsudtrykket må være for det her. Det er så førsteordens funktionsudtrykket, vi skal have. Og det er stadigvæk partialtryk, skal vi lige være opmærksom på. Så vi indsætter værdierne, vi har heroppe fra, i funktionsudtrykket, og så kan vi lave vores hastighedsudtryk også, hvor den generelle form jo er det her. Nu er det så en førsteordensreaktion, så x'et er 1. Så det vil sige, at vores reaktionsudtryk for hastighedsudtrykket her, det bliver altså k-værdien. Og husk nu, at der står minus k her, så k er altså, man kan sige 3,02 gange 10 minus 2, og ikke minus 3,02 gange 10 minus 2. Og så gange p, vores partialtryk, fordi det jo var, som sagt, partialtrykket opløftet i første. Så når man svarer på opgaven her, så kunne en besvarelse lyde nu, eller det her, der laves lige en regression over data på partialtryk, højere end 0,025, bar plottet som ln til p versus t, for at undersøge, om reaktionen er første orden med hensyn til dihedrogent funktionsudtryk, som laves regressions over r. Det er det her. For første orden, og så indsætter man selvfølgelig også igen sin fine graf med enheder og regressionslinjer og hele muligheden. Og som det kan ses på regressionens anden værdi, er den meget tæt på 1, den er 0,999. Og datapunkterne undviger ikke systematisk fra regressionslinjen, så reaktionen er første orden med hensyn til dihedrogen i området. Og funktionsudtrykket det bliver så, som vi kiggede på før, og hastighedsudtrykket bliver sådan noget lignende her, og skrevet ud på den der måde. Så har man ligesom vist, at det er en første orden ved at igen understrege, at man har undersøgt er i anden værdien, og datapunkterne ikke systematisk afviger fra regressionslinjen. En tredje type opgave, som man tit finder i sådan nogle A-sæt, der handler om reaktionsordner, det er sådan en opgave, hvor man bliver bedt om at udregne, hvad koncentrationen eller partialtrykket af et eller andet stof er til en bestemt tid, som typisk ligger ud over det, som man har fået i sit datasæt. Så der skal man sådan set bruge, at man har udregnet en reaktionsorden og har fået et funktionsudtryk af det, i en tidligere opgave. Så det er tit sådan nogle B, C eller D opgaver. Så den kunne lyde på sådan en måde her og basere sig igen på, at vi lige har regnet en opgave med den her reaktion. Hvor der så står udregne, hvad partialtrykket af dihydrogen vil være efter 100 minutter, hvis reaktionen fortsat havde opført sig som en førsteordensreaktion ved partialtryk lavere end 0,0250 bar. Så som sagt, pointen er her, vi skal bruge funktionsudtrykket, som vi lige har fundet i opgave 2a. Vi skal indsætte så den her tid 100 minutter og isolere partialtrykket fra funktionsudtrykket, og så skrive en forklaring på det her funktionsudtryk. Godt nok. Så opgaveformuleringen står der, og så kunne man som besvarelse skrive noget af det her. Så for opgave 2 er funktionsudtrykket, som reaktionen følger, bestemt til. Det er det her. T lige med 100 minutter indsættes i dette, og P af H2 det isoleres. Og så kan man opskrive og gøre det. Så vi indsætter de 100 minutter.
regne. Det betyder, at ln til vores tryk af dihydrogen er minus 4,44. Det kan man så omregne eller solve, om man vil, på den her måde. Og det giver så, at trykket af dihydrogen er 0,0118 bar. Det kan man sætte to streger under, og så skal man selvfølgelig stadig lige skrive, hvad det betyder, at med fortsat opførsel som en førsteordensreaktion, ville der være 0,0118 bar dihydrogen efter 100 minutter. Og selvfølgelig husk også det rigtige antal betydende cifre. Vi havde 3 betydende cifre i vores datasæt og i vores beregninger, så det skal der så også være her. Og det var nogle eksempler på nogle typer opgaver om reaktionsordner. Hvis man vil se noget af den teori, der ligger bag her, for det gennemgik jeg jo ikke særlig godt, så kan man se nogle af de videoer, der ligger her. Og der vil komme flere af den her type opgaver, hvor jeg gennemgår type opgaver, som kan findes i de skriftlige opgaver. Så tak for støtten til Novo Nordisk Fonden til den her A-niveau-serie.